Okay. Trine og mig, vi er på vej lige ud af vejen. Vi er på vej til stævnet. Så siger Trine, jeg har glemt at få noget at spise. Vi stopper lige på Connies Corner, så jeg lige kan få en krasser. Hun har været vegetar i 20 år. Så siger okay, så tager jeg en pølse i svøb, og så kommer hun ellers, og vi spiser, og vi kører videre lige ud af vejen, lige til Jellingehallen, lige til stævnet, og så er det, at der sker det, at Trines mave begynder at rumle, så jeg kan næsten høre det ud af hendes mund, og Trine, hun drejer rundt på rattet, og hun vender tilbage ind til Connie og spørger, har du mixet op, har du brugt din tang i både pølsesvøb, sure agurker? Og Connie, ja, det gør man her. Og så siger Trine ordentligt ned, og Connie hun ryger, og servietterne de flyver op, og hvidduerliner næsten, men der er ikke nogen, der dør, det er der ikke. Connie og Trine og jeg, vi bare, ja, hold op.